Der er vores cirka 130 meter. Du sagde noget med øl i går. Jeg sagde noget med øl. Du sagde noget med øl i går. Har der også øl i? Det gør det, det ved jeg ikke. Det gør den hver gang. Bare den ikke kører ind, så det er fint. Nej, den kan ikke se kage, mand. Stop. Nu kan den godt se den. Nå, det er fordi, I opdaterer mens I... Ja, den fik skygget for kagen, så den ikke kan se den. Det har vi også oplevet, men så har vi gjort sådan, at vi opdaterer kun kagerne, inden vi trykker start, så den kunne vide, hvor de er henne. Jamen, det er, hvis man får skubbet til med den nogle kager. Men Thijs, på et vækst CBS. Der er meget lige på. Ja. Det kører da meget godt. Ja. De er også godt tilfredse i dag. De kører også bare efter et checkpoint, sig selv er sat på billedet der. Eller sat nogle faste nummer. Ja, de der dropzones. Ja, det er bare de her gule kæder der. Ja. Så finder den bare den, hvor